Hej YouTube. I dag vil jeg bare lige gerne vise jer mit lille fine hus. Okay. Zombie om dagen. Hvad? Nej. Nej, hvorfor gjorde det? Kom her. Kom her med. Kom her med. Kom her udenfor og kæmpe. Men så er det... Jeg har lavet sådan et fint hus, hvor det er, hvis man klikker på den knap, så bliver det nat, så lukker døren. Og så kommer der også rammer for vinduerne, men hvis man klikker på den knap, så bliver det skræmt af. Og det er jo bare et helt normalt hus. Det kan I da godt se. Og når man klikker på nat, 2 sekunder, jeg har pauset det. Og jeg er tilbage efter nogle tekniske problemer. Og hvis man klikker... Okay, jeg kommer lige tilbage med lidt. Undskyld dine mange forsinkelser, men nu er jeg tilbage. Nej, det er jeg ikke. Dammit. Okay, nu mener jeg det. Nu virker den. Som I kan se, så er det dag lige nu. Og så løber vandet. Men når jeg klikker her, så bliver det nat. Nej. Okay. Nu er jeg ved at blive drevet til vanvid. Pause. Nu mener jeg det. Jeg er tilbage nu. Hvis man klikker her, så bliver det nat. Det lukker. Vandet stopper. Så man ikke så man ikke betaler penge for vandet. Der kommer trapper for vinduet. Men solaret er stadig åben. Den er kun åben om natten. Og så er det også sådan. Hvis man klikker på den knap, så åbner det hele igen. Og så er det hele fint. Jeg kan lige vise jer et redstone. Vægtmaps. Jeg bruger de der daglige sensorer. Så har jeg lavet sådan en masse redstone herop til den her. Og heroppe og op der. Her er der 2,1 blocks times. Ja. Så er den der lange gang. Jeg ved ikke hvorfor jeg lavede den. Nå, men det var vist alt, fordi jeg hed dig. Vi ses.